stopper fedt. Læg dig ned. Jeg vandt lige spillet. Læg dig ned. Du kommer aldrig til at vinde noget igen. Jeg ringer til politiet. Nej, det gør du ikke, din fede kælling. Jeg har i munden. Du har i munden. Lige der. Slap af med de fødder, for satan da. Du tror måske, du er sej. Kraftedeme ikke. Slap af med de fødder. Slap af med de fødder. Læg dem ned. Nu er Facebook. Nej, vi forlader ting! Ja, det er det. Øj, Annette Skov. Hvem er det nu? Nå. Men jeg må nok også hende op. Så var det. Hvad er sagen? Hvad fanden sidder der spiller pænt? Det var jo en lykke. Gør noget. Så var det. Held og lykke med at komme fri. Ja. Kom her. Kom her. Stil ned nu. Du skal med ned. Kom med ned. Stop så. Er du med? Kugleskyder. Ma